danger is very real. But fear is a choice. Frygt. Hvad frygter du? Holder du dig skeptisk over for hvad der i virkeligheden er at frygte? Så du tror ikke på vampyrer, zombier eller nisser? Hvorfor gør du ikke det? På grund af fakta og viden. Så du vil sige, du holder dig skeptisk? Nej, du gør ikke. De fleste mennesker i dag bliver opdraget gennem videnskab, historie og generelt viden om verden. Hvor før i tiden bliver opdraget i at tro på Bibelen og føre Guds ord. Selvom jeg er temmelig sikker på, at Bibelen blev skrevet af en tidligere version af H.C. Andersen. Men det er bare min lille konspirationsteori. Illuminati. Det er ikke uden tvivl, jeg næsten troede på alting i gamle dage, ligesom nissehaderen. Men der er et alvorligt budskab, det er, at nisser historisk set og kirkeligt set er en dæmon. Mennesker har altid været bange for det uforklarlige. Men hvor langt ligger det fra virkeligheden i dag? Det er ikke heksejagter i dag, men Trump har da et eller andet med mexikanere. When Mexico sends its people, they're not sending their best. They're bringing drugs, they're bringing crime. Jeg ser desværre rigtig mange som store konspirationsteorier råt, som om det er rå fakta skrevet i en bog, og det er de allerfleste gange skræmmekampagner på forskellige politiske synspunkter, nogen lader frem. Fordi i dag er det nemmere at sælge en kort forklaring og sige det deres skyld, end at komme med en detaljeret forklaring og sige, løsningen er ikke lige så lige til. Og hvad er årsagen til det her? Folk de frygter for deres liv, når de hører om deres nabo Flemming har været indblandet i et terrorangreb. Og så er det nemmere at sælge en beskrivelse af, det hele er okay, og vi har fundet årsagen. Just joined us. The breaking news is that everything is now fine after a major incident. Let's go over now live to our reporter Eric Turner, who's at the scene of where everything is now fine. Thank you, Tim. Yes, the news we're getting from the security services is that everything is fine here and back to normal. That's the latest. As you can see behind me, everything is now fine. Ignore the smoke, that's just from the recent explosion, because, as I say, everything is fine. Men hvad er chancen? Der bliver næsten hver dag dræbt en i et biluheld, bare i Danmark. Og bare prøv at tænke på andre lande, hvor trafiksikkerheden er meget lavere end i Danmark, for den er rigtig høj i Danmark. Hver sjette person dør af cancer, men du er mere bange for et terrorangreb. Hvorfor? Der er kun blevet dræbt to i hele Danmarks historie, og jeg vil ikke engang kalde det for et terrorangreb, men det vil jeg ikke gå dybere ind i. Så hvad er årsagen til det her? Som så meget andet. Opmærksomhed i stor grad. Medierne de styrer, hvor opmærksomheden bliver lagt hen. Men hvis du ikke passer på, så styrer de også din valg. Medierne de styrer din frygt for omverdenen. Du vil nok sige, jamen jeg hørte en masse dårlige ting om indvandrere, men ved du hvorfor? Hvornår har du sidst set en nyhedsudsendelse, hvor der bliver lagt fokus på det positive? Ja, nemlig. Næsten aldrig. Det er derfor, du hører så mange dårlige ting om indvandrere. Fordi positive nyheder bare ikke er relevante nok. Intet nyt, godt nyt. Medierne virker som rygter. Jeg siger ikke, at terrorangreb ikke er et stort problem. Men hvis du er villig til at ændre livsstil og tankegang, så har du tabt krigen til terror og overgivet din tankegang til medierne. Lad mig lige give et eksempel. Din storebror fortæller dig, der bor både et monster under din seng og i skabet. Du har det meget svært ved at sove, så derfor holder du din natlampe tændt. Men hvad du ikke vidste, bag dit vindue stod der en indbrudstyv og ventede på, at du faldt i søvn. Så næste gang nogen fortæller dig om terror, så bare lige husk på, at dit indbrud er meget mere sandsynligt, end at et terrorangreb skulle finde sted i Danmark. Og lad være med at blive manipuleret af frygt, fordi andre ikke kan se sandheden. Og hold dig skeptisk over for, hvad medierne vil have dig til at se. Vi er i en tid, hvor beviser bare ikke er nok. Fordi det er åbenbart populært at følge andre, i stedet for at danne sin egen holdning. Og det er, hvad jeg frygter. Thank you.